Du har jo haft en mega succes med den bog, der hedder Intet, som stort set er over hele verden nu. Så har du fortalt, at den også kommer i andre udtryksformer. Ja, den bliver lavet som teater, altså også mange steder i verden, særligt i det tysksprogede, men også i Colombien, i Mexico, i Spanien, og også i England kommer den som teater, og som opera også, regner vi med. Og som film, den er ved at blive lavet til film også. Så ja, det bliver på mange forskellige måder. Ja. Og så har du nu på dansk og tysk i hvert fald prøvet at lave noget, som jeg ikke ved om komplementere, eller alt og intet er det samme. Men du har i hvert fald udgivet novellesamlingen Alt. Ja, alt er noget helt andet. Intet skal læses altså for sig og har, kan man sige, de svar eller tilnærmelser til svar, der nu kan være på dens problematik inden i sig selv. Så alt er ikke noget svar på intet. Intet kommer også sådan set frem til, at alt har betydning. Og det her med, at man skal lære at respektere alt for at kunne mærke livets betydning. Men alt, min novellesamling, handler til gengæld om, hvad er så indholdet af alt? Og jeg ser igen, intet er noget frygtindgydende. Det er et sted, hvor livet ingen mening har, hvor intet hænger sammen. Og det er noget, man er bange for i sit liv, det her, der ikke er en betydning. Og børnene i intet, det er jo det, der drivkraften, at de er bange for, at livet er meningsløst. Og i alt, der handler novellerne om det begreb, som jeg definerer som alt, hvor alt hænger sammen. Det er et smukt sted, kan man sige, et roligt sted, et harmonisk sted, hvor du har fornemmelsen af, at alting hænger sammen i livet. En fornemmelse af, hvor du ikke engang behøver at spørge efter livets mening, for du kan mærke den. Og sagen er, at i hver af novellerne, der er der en konstellation, hvor fornemmelsen af alt nok er forsvundet eller er blevet meget, meget sprød. Så vi har børn, unge og nogle steder voksne, som ikke helt hænger sammen med det omgivende samfund. Tit er der en kritisk situation, hvor de ikke ved, hvordan de skal få hjælp. Og der er voldelige handlinger i en del af novellerne, men det er jo ikke volden, de handler om. De handler om det skrig om hjælp, der kommer til udtryk, og hvorfor kommer de så langt ud, de her mennesker i novellerne, at det måske bliver den eneste løsningsmodel, de ser. For igen, for mig hænger, altså er alt det sted, hvor ens liv hænger sammen med omverdenen og i en forståelse med omverdenen, sådan så man ikke kommer ud over sine grænser på den måde. Så på den led er intet og alt helt usammenhængende, men de handler om hver deres størrelse, der så selvfølgelig har en sammenhæng. Mm. Men som bøger hænger de ikke sammen.